En person, der var virkelig foragtelig, ville sige, hvorfor går du ikke ud og henter Lee Van Cleef? Han har sandsynligvis spillet flere skurke end nogen anden person i film. Men 5 Octodive år efter hans død bekræfter en chokerende afsløring fra hans egen søn, hvad fans længe har mistænkt. Var det ikoniske billede, der knækkede ham, eller noget dybere? Hvorfor skjulte han det? Hvordan formede det hans liv og død? Gør dig klar til at afdække de skjulte kapitler i Van Cleefs rejse, de kampe han begravede, og de sandheder, der kan omskrive hans arv for evigt. Ansigtet, der skjulte smerten. Lee Van Cleefs karriere var bygget på et enkelt, uforglemmeligt træk. Hans ansigt, kantede, intenst og umiskendeligt truende. Hans skarpe kindben og iskolde blik blev Hollywoods forkortelse for far. Instruktører behøvede ikke at give ham mange replikker. Alene hans tilstedeværelse kunne indgyde frygt i seernes hjerter. Det er ikke overraskende, at Van Cleef blev den foretrukne skurk i spaghetti-westerns og fik roller, der ofte præsenterede ham som hensynsløse mordere, koldblodige lejesoldater eller tavse mænd med dødbringende intentioner. Men hvad publikum aldrig så, var, at manden bag disse kolde øjne allerede havde oplevet en helt anden slags krig, en der efterlod permanente spor, både synlige og usete. Van Cleef blev født i Somerville, New Jersey i 1925 og kom fra en beskeden baggrund. Hans far arbejdede som farmaceut, og hans mor var koncertpianist. Langt fra filmenes støvede grænsebyer var hans tidlige år præget af disciplin og hårdt arbejde. Efter at have afsluttet gymnasiet som bare 17-årig, meldte han sig til den amerikanske flåde i 1942 midt i 2. verdenskrig. Van Cleef blev tildelt en ubådsjæger og senere til USS Incredible, en tankesøger, og blev indsat i Caribien, Middelhavet og endelig Sortehavet. Disse var ikke ceremonielle opgaver. Han stod for kamp, farlige missioner og var vidne til krigens brutale virkelighed. Han tjente med udmærkelse og modtog Bronze Star og en række felttogsmedaljer. Da han vendte hjem i 1946, var han en dekoreret veteran, men ikke alle sår er synlige. Flåden gav ham en uniform, et formål og et mærke, der markerede hans tjeneste. Men det, den også efterlod, var noget, som ingen medalje kunne reparere. Ligesom mange soldater i sin generation, vendte Van Cleef tilbage fra krigen med usynlige ar, det vi nu ville genkende som symptomer på PTSD. Han talte ikke offentligt om de følelsesmæssige omkostninger ved det, han havde set i udlandet, men de, der kendte ham, bemærkede en vis tilbageholdenhed. Hans intensitet var ikke kun for skærmen, det var en del af ham. Det samme iskolde blik, som publikum frygtede kunne være formet delvist af nætter på åbent hav, af nærdødsoplevelser, af vægten af at overleve. Alligevel svælgede Van Cleef ikke i det. Han forsøgte at falde til i det civile liv. Han boede sammen med sin kone Potty i Somerville og havde almindelige jobs, indtil en kollega foreslog, at han skulle til audition for en lokal teatergruppe. Det ville have vendt hele hans livs skæbne. På en høj scene med et stenet ansigt og tung tilstedeværelse blev han snart fanget af alles øjne. Så på en simpel måde til New York City for at udføre en sådan handling, kunne manden se agenter fra filmproducenter ville have ham. Sådan blev publikum introduceret til ham i den klassiske High Noon fra 1952, hvor han ikke ytrede en eneste linje dialog, og i stedet fik alle til at vride sig sammen bare ved at se på den. Rollen satte gang i hans karriere i Hollywood. Han samlede mest kredit som hårdefyrer og håndlangere. Men som enhver ubehagelig overgang var det ikke let for Van Cleef at være sømand til skuespiller. Manden var blevet ret såret under sin tjeneste i hæren, og de fysiske belastninger, der krævedes for at spille skuespil, især i actionfyldte westerns, gjorde deres del af ham. Studiesystemet var langt fra at være let at forbedre for skuespillere med vedvarende helbredsproblemer. Han bar ofte smerten for at forblive hævet over de frustrerende betingelser, som branchen satte højt ved at værdsætte maskulinitet over svaghed. Der florerede mange gisninger om, hvorvidt de sammenknebne øjne, det udtryksløse ansigt, ikke var en form for skuespil. Det var en virkelig livshistorie. Man havde været igennem så meget, at hvert eneste blik, hvert eneste kolde blik, kan trække på en brønd af ægte lidelse, ægte minder og ægte tab. Lee Van Cleefs vej til berømmelse handlede ikke kun om talent eller timing. Det handlede om overlevelse. Overlevelse gennem krig, gennem personlige kampe og gennem et system, der krævede mere, end de fleste mennesker kunne give. Hans historie begyndte ikke i Hollywood. Den begyndte i de stålfyldte nerver hos en ung sømand fra flåden, der stod over for døden og kom tilbage hærdet. Og alligevel var selv det
ikke den værste prøvelse, han ville udholde. Men krigen var ikke den eneste kamp, han ville kæmpe. En livstruende ulykke på en øde kalifornisk vej ville næsten afslutte hans karriere og hans evne til at gå. Et uheld, der ændrede alt. I slutningen af 1950'erne begyndte Lee Van Cleef at etablere sin plads i Hollywood. Selvom han endnu ikke var et kendt navn, var hans ansigt velkendt. Han havde medvirket i snesevis af film og tv-serier og spillet den slags roller, der ikke behøvede introduktion. Farlige, uforudsigelige mænd, der bar på trusler i deres tavshed. Han opbyggede momentum langsomt, men støt, og arbejdede sig hen imod den stjernestatus, der til sidst ville komme. Men i 1958 ændrede alt sig på et øjeblik. Mens han kørte hjem fra en optagelse i Lone Pine, Californien, var Van Cleef involveret i en bilulykke, der næsten ville ødelægge alt, hvad han havde kæmpet så hårdt for at opbygge. Ulykken var brutal, detaljerne om hændelsen er sparsomme, men eftervirkningerne var tydelige. Van Cleef pådrog sig 2 brud på sin venstre arm og en brækket knæskalle. Det var ikke skader, man kunne ryste af sig. Ikke for en skuespiller, hvis roller afhang af fysisk styrke, ridning og stunts. Kirurgerne var usikre på, om han ville gå ordentligt igen. Værre endnu var der reelt frygt for, at han aldrig ville ride på en hest. En grundlæggende færdighed for enhver skuespiller, der arbejder i western-genren. Ulykken var ikke kun fysisk ødelæggende. Det udgjorde en direkte trussel mod hans karriere. Det ene øjeblik var han på vej op, og det næste lå han i en hospitalseng og stirrede ud i en fremtid uden det arbejde, der havde givet ham formål. Helbredelsesprocessen var ulidelig. Van Cleef tilbragte over en måned på hospitalet, efterfulgt af en lang periode med intens fysioterapi. Hvert skridt fremad kom med smerte, men det, der fulgte med den sejr, var en mere stille, privat kamp. Den fysiske smerte forsvandt ikke efter hans helbredelse. Hans knæ fortsatte med at plage ham resten af hans liv, og mange af hans senere roller krævede, at han maskerede sine begrænsninger. At ride, gå, selv at stå i lange optagelser blev udfordringer, han stille og roligt udholdt. Og for at dæmpe den smerte, både fysisk og følelsesmæssigt, vendte han sig mod alkohol. Det startede som en mestringsmekanisme, et par drinks for at lette brøden, for at komme igennem lange dage på sættet. Men med tiden blev det en krykke. Van Cleef talte sjældent offentligt om sin afhængighed, men hans nærmeste bemærkede skiftet. Det skarpe fokus, han var kendt for, begyndte at sløres. Nogle instruktører lærte at arbejde sig uden om hans dårlige dage. Andre fjernede ham stille og roligt fra at blive betragtet som casting. Med hvert filmsæt fulgte alkoholen ham aldrig langt bagefter. Selvom det ikke virkede så dramatisk, at det nåede tabloidpressen, var det et vedvarende spøgelse. Van Cleef fandt sig selv i at undre sig over noget, som enhver skuespiller frygter. Har jeg allerede nået toppen? At komme tilbage fra sine skader var en enorm kamp. Den anden var regningen, der blev præsenteret for ham. Han smilede og gennemførte med den samme intensitet, som han havde vist på skærmen. Offscreen bar den tungeste byrde, smerten, frygten for at forsvinde ind i absolut ubetydelighed og den langsomme erkendelse af, at han måske aldrig ville kunne komme over det. Men dette var en mand, der i 2. verdenskrig havde trodset og sejret over døden. Han ville under ingen omstændigheder give op, så Van Cleef begyndte at spille små roller, nogle gange ukrediterede, for langsomt at komme tilbage i branchen. Hver gang han kom i billedet, mindede han folk og måske sig selv om, at han ikke var færdig endnu. Men noget andet var ved at slå rod end interessen for hurtigt at forfølge lyset. En anden afhængighed, en der virkede harmløs på overfladen, men som skulle vise sig at være endnu mere destruktiv end flasken. Efterhånden som hans krop helede, gjorde Van Cleef et voldsomt comeback. Men manden, der vendte tilbage til skærmen, var ikke den samme. En ny afhængighed var ved at danne sig, og den ville følge ham til hvert filmsæt. Cigarer, røg og stille lidelse. For fans, der så Lee Van Cleef på skærmen, var den allesteds nærværende cigar, der var klemt mellem tænderne, blot endnu et lag af hans skræmmende persona. Det var filmisk, råt, robust og unægtelig cool. Uanset om han stirrede ned på en fjende i en støvet mexicansk konfrontation eller leverede replikker med en grim ro, virkede cigaren lige så meget som en del af hans karakter som hans cowboyhat eller hylsterpistol. Men hvad publikum ikke vidste, hvad selv mange kolleger ikke forstod, var, at cigaren ikke blot var en rekvisit. Det var en afhængighed, et ritual, en kæde, der fulgte ham langt ud over skærmen.
Hans søn skulle senere bekræfte, hvad mange kun havde gættet. Van Clee røg konstant mellem optagelser før sengetid, under interviews og i ensomheden i sin trailer. Det var ikke performativt, det var personligt. Tobakken var hans ledsager i stilheden, et redskab til at dulme hans nerver, en pladsholder for alle de ting, han aldrig sagde. Med tiden blev vanen uadskillelig fra hans identitet. På skærmen forstærkede den hans aura af fare. Uden for skærmen maskerede den dybere sårbarheder. De samme cigarer, der gav hans karakter en sådan autenticitet, skar langsomt sænk i hans helbred. Konsekvenserne kom langsomt i starten, men de var uophørlige. Han udviklede kronisk bronkitis, og som årene gik, blev hans vejrtrækning mere anstrengt. Der var dage på sættet, hvor han måtte holde pause for at få vejret. Øjeblikke, hvor den ikoniske stemme lød anstrengt, som om den kom fra et hult sted. Men selv da de fysiske effekter blev mere udtalte, fortsatte Van Clee med at ryge. Instruktører tilpassede scener for at minimere dialog eller indbyggede pauser, så han kunne hvile. Alligevel overvejede han aldrig at holde op. I sandhed kunne han ikke. Rygning var blevet en del af hans følelsesmæssige rustning. Da halskræften blev diagnosticeret, var der næsten intet tilbage af ham. Hans stemme var ved at falme, engang så integreret i hans mystik på skærmen. Men selv på den måde fortsatte han, bar han en pacemaker. Han holdt sine sygdomme for sig selv og lod publikum ikke se andet end den stædige revolvermand, de var kommet til at elske. Ironien er, at det billede, han beskyttede voldsomt, gav ham berømmelse, men også indfangede ham. Den stoiske karakter, han portrætterede på skærmen, blev den samme maske, han bar i livet, fremmedgjort, tilbagetrukket og urørlig. Under masken kæmpede han med frygt, smerte og ensomhed. Kolleger, der arbejdede med ham i de senere år, huskede, hvordan han sjældent talte om sit helbred. Han sad stille med cigaren i hånden, fordybet i tanker. Af og til smilede han eller kom med en tør bemærkning, men for det meste holdt han sig for sig selv. Ensomheden fra Hollywood-maskineriet havde sneget sig ind. Rollerne var færre nu, og budgetterne mindre. Alligevel mødte han op, engageret, disciplineret og stolt. Hvis hans krop fejlede, lod han det aldrig vise sig. Der er noget hjemsøgende ved en mand, der bliver et symbol på styrke, mens han i hemmelighed går i opløsning. Van Clee havde mestret den dualitet, skudkampene, de kolde trapper, røgen, der krøllede sig op fra hans læber. Alt sammen skabte et billede, som publikum tilbad. Men manden bag myten forsvandt langsomt, og i de stille timer væk fra kameraerne blev det klart, at det han virkelig længtes efter, ikke var endnu en rolle, men en forbindelse. Ægte kærlighed. Et sted at blive set. Ikke som en karakter, men som en person. Men under cigarrøgen og pistolbælterne rørte noget uventet sig i Van Clee. En længsel efter forbindelse, efter kærlighed og efter et liv uden for skærmen. Kærlighed, tab og ensomme veje. Trods alle sine stålsatte roller og skræmmende tilstedeværelse på skærmen, var Lee Van Clee ikke den enspænder, han ofte portrætterede. I det virkelige liv higede han efter forbindelse, romantisk, familiær, følelsesladet. Men som med mange stjerner, der blev revet med af Hollywoods straffende virvelvind, gik denne længsel ofte uopfyldt hen. Van Clee var gift 3 gange, og for hvert forhold begyndte med håb og lidenskab, men blev til sidst slidt op af afstand, afhængighed og det ubarmhjertige pres fra stjernestatus. Berømmelse har måske hævet hans navn, men det kom på bekostning af intimitet, stabilitet og fred i hans privatliv. Hans første ægteskab med Patty Ruth Carr i 1943 kom, før han overhovedet kom i rampelyset. De var unge, håbefulde og navigerede sammen i livet under kaoset under 2. verdenskrig. Mens Van Clee var i flåden i udlandet, forblev Patty hans faste anker derhjemme. De fik 3 børn, 2 sønner, Alan og David, og en datter, Deborah. Men presset fra efterkrigstidens tilpasning og belastningen fra Van Clees fremtidige skuespillerkarriere skabte revner. Mens han forfulgte teater og langsomt arbejdede sig ind i filmverdenen, var han oftere væk end til stede. Lange optagelser, rejser og økonomisk usikkerhed belastede ægteskabet. Efter 15 år sammen blev de skilt i 1958. Samme år var Van Clees bilulykke næsten en stopper for hans karriere. Ikke længe efter mødte han Joan Marjorie Drain. Dette forhold skulle definere højdepunkterne i hans karriere. Joan var der under spaghetti-western-æraens fremgang, hans mest synlige og kreativt berigende periode. Hun støttede ham gennem det europæiske berømmelsesboom, de opslidende optagelser i Spaniens ørkener og det uforudsigelige tempo i arbejdet med instruktører som Sergio Leone. Men succesen bragte sin egen form for brud. Med Van Clee konstant på landevejen og under pres for at præstere, blev Joans rolle mindre en partner og mere en omsorgsperson på afstand.
De forsøgte at bevare deres forbindelse, rejste sammen og støttede hinandens passioner. Men Hollywoods krav viste sig at være for store. I 1974 afsluttede de officielt deres ægteskab. Sprækkerne skyldtes ikke mangel på kærlighed, men snarere udmattelse fra et liv, der aldrig gav plads til at trække vejret. Så kom Barbara Havalone. Deres ægteskab i 1976 markerede et mere stille kapitel i Van Clees liv. Spaghetti-western-vanvittet var forbi, og han var ikke længere den biografattraktion, han engang var. Men med det svintende rampelys kom noget, han ikke havde haft i årtier. Stilhed. Barbara bragte en dyb forståelse af Van Clees følelsesmæssige og fysiske tilstand med sig. Hun var ikke med ham for berømmelse eller nærhed til kendisser. Hun var der for manden bag rollerne. Efterhånden som Van Clees helbred forværredes, blev Barbara på en gang hans fortrolige og primære omsorgsperson. Gennem anfald af bronkitis, den langsomme udvikling af halskræft og lange perioder mellem stilhed og arbejde, blev hun ved hans side. I modsætning til rutsjebanen fra hans tidligere ægteskaber var det sidste forhold fredeligt og roligt. Væk fra det glitrende liv i Los Angeles boede de i Oxnard, Californien. På det tidspunkt blev han offentligt betragtet som en Hollywood-skuespiller, der har været en falmende stjerne fra glansdagene, husket for nogle berømte roller, men ikke længere en arbejdende skuespiller. For Barbara var han en ægte mand, en kunstner, en mand, der ønskede at bevare sin værdighed i mødet med fysisk smerte og professionel ubemærkethed. Hun var der for at hjælpe ham med at bevare den smule styrke, der var tilbage i ham, samtidig med, at hun gav ham noget, som Hollywood aldrig kunne give ham. Ubetinget kærlighed. Alligevel kan man sige, at et hvert andet forhold kom og forsvandt. Der var altid en, der levede for at overgå enhver rolle, enhver pris, enhver overskrift. Hans forhold til sine børn, især en søn. Det var den samme søn, der brød tavsheden år efter Van Cleefs død for at afsløre sandheden om sin fars ubeskrivelige lidelser. Ikke for at aflede opmærksomheden fra hans hukommelse, men for at fuldende den. Alligevel havde Van Cleef et anker stærkere end berømmelse eller romantik sine børn. Og det var hans søn, der endelig ville afsløre, hvad verden ikke var klar til at høre. Sønnen taler ud. I årtier forblev lige Van Cleefs billede frosset fast i tiden, ætset ind i filmhistorien som den dystre revolvermand, den beregnende skurk, manden med det dødbringende blik og den allesteds nærværende cigar. Fans huskede filmene. Kritikere dissekerede rollerne, men hvad de aldrig hørte, var historien indefra hans eget hjem. Det ændrede sig, da en af Van Cleefs sønner år efter hans død trådte frem, ikke for at beskytte myten, men for at afsløre manden bag den. Med stille ærlighed og dyb hengivenhed bekræftede han, hvad mange kun havde hvisket. Lee Van Cleef var i krig med sin egen krop og sind, og han kæmpede den krig i stilhed. I interviews og familieberetninger talte Van Cleefs søn om de afhængigheder, der formede hans fars sidste år. Den kraftige rygning, den stille afhængighed af alkohol i perioder med smerte og stress. Disse var ikke en del af en Hollywood-optræden. Det var virkelige kampe, som lige bar hver dag. Han var ikke en mand, der talte åbent om sin lidelse. Han klagede ikke. Han dramatiserede ikke. Men dem, der stod ham nær, så det. De så, hvor hårdt det kostede. Hosten, der blev værre med tiden. Trætheden, der varede længe efter, at en optagelse var slut. Den vedvarende tåge af cigarrøg, der hang omkring ham som en anden skygge. For offentligheden var cigarer en ikonisk del af Van Cleefs persona, men for hans familie var de et symbol på noget langt mere personligt og langt mere smertefuldt. Hans søn huskede at Lee røg konstant. Uanset om han forberedte sig på en cigaretrille eller blot slappede af derhjemme, gav det ikke plads til afbrydelser, til et sikkert tilflugtssted, til den dårlige vane. Det var ingen affektering. Det var prøvestenen. En prøvesten, han bare ikke kunne opgive. Selv da lægerne opfordrede ham til at gøre det, selv med hans krop i færd med at lukke ned, var den sunket så dybt, at selv til tider med hans børn blev stunder med stilhed og intimitet, ofte overhældt med duften af brændende tobak. For hans søn var det malede portræt mindre end svagt og snarere mere stille og robust. Den hårde fyr, der slog hensynsløse slagtere ned, var i virkeligheden en meget blid og blødsindig far. Han var ikke højlydt, han var ikke krævende. Han var blid og lagde mærke til tingene i huset, ofte tavs. Han elskede at male og brugte timevis på det. Han malede vestlige landskaber og greb de klare farver og glatte penselstrøg, når han ikke var foran kameraet. Han var stolt af sin familie og vendte tilbage til Somerville nu og der for at tage sig af sin aldrende mor og sikre, at rødderne aldrig blev glemt. Denne side af Van Cleef, den kærlige søn, den altid engagerede far og den ydmyge kunstner, var kendt af meget få. Hans søns beslutning om endelig at tale offentligt
var ikke en desillusioneringshandling. Det var en bevarelseshandling. Fordi legenden om Lee Van Cleef, selvom den var magtfuld, var ufuldstændig uden sårbarheden, uden sandheden. Hans kampe mod afhængighed, hans helbredsproblemer og hans følelsesmæssige tilbageholdenhed mindskede ikke hans eftermæle. De humaniserede det. På en måde gjorde de ham mere heroisk. Han var ikke bare en performer, der leverede ikoniske replikker eller stirrede ned på fjender i storslået skærm. Han var en mand, der bar vægten af forventning, sygdom og personlige dæmoner, og stadig blev ved med at dukke op. Og mens hans familie endelig bekræftede hans kampe, havde Van Cleefs eftermæle allerede taget sit eget liv, drevet af en europæisk fanbase, der tilbad hvert eneste skridt. Europas uventede helt, Lee Van Cleef, blev måske født i New Jersey, men på mange måder blev hans sande stjernestatus skabt tusindvis af kilometer væk. Det var ikke Hollywood, der gjorde ham til en legende. Det var Europa. Efter at have medvirket i Sergio Leones For a Few Dollars More og den nu ikoniske The Good, The Bad and The Ugly, blev Van Cleef et kendt navn i Italien, Frankrig, Spanien og Tyskland. I USA forblev han stort set typisk castet som den foretrukne skurk, men i Europa ændrede noget sig. Publikum så ikke bare en skurk. De så noget dybere, noget de ikke kunne finde i de fleste amerikanske westerns på det tidspunkt. Europæiske filmskabere, især Leon, forstod Van Cleefs potentiale på en måde Hollywood aldrig fuldt ud gjorde. I Leons barske, moralsk, tvetydige verden var der ingen klare helte eller åbenlyse skurke, kun overlevende. Og Van Cleef med sine skarpe ansigtstræk og hjemsøgte blik passede perfekt ind i det univers. Som Angel Eyes limeliggjorde han ikke bare ondskab. Han repræsenterede noget mere primalt, mere tragisk. Den kolde logik, den hensynsløse effektivitet, det lejlighedsvise glimt af samvittighed bag hans blik. Det hele gav dybde til en karakter, der nemt kunne have været endimensionel. Det europæiske publikum var tryllebundet. De så ikke en skuespiller i baggrunden eller en anden rangs skurk. De så en antihelt, en mand, der havde levet lidt og kæmpet for sin plads i en brutal verden. Successen med det gode, det onde og det grimme katapulterede Van Cleef til international superstjernestatus, og ikke bare kortvarigt. I begyndelsen af 1970'erne var han en af de 10 største biografattraktioner i Europa. Filmplakater klistret over Rom, Madrid og Paris viste hans ansigt. Hans image, trukket med en pistol, tændt cigar med et stoisk udtryk, blev øjeblikkeligt genkendeligt. I Spanien var han æret. I Italien var han praktisk talt mytologiseret. Fans værdsatte ikke kun hans præstationer. De beundrede hans stille styrke, hans modstand mod det prangende Hollywood-system og den autentiske maskulinitet, han projicerede. For dem var han ikke skuespiller. Han var westernfilm. Det har der gjort denne europæiske omfavnelse endnu mere bemærkelsesværdig, var med, hvor forskellig den var fra hans behandling i Amerika. Amerikanske kritikere afviste ofte spaghetti westerns og kaldte dem for voldelige, for kyniske og for langt fra den såkaldte guldalder for amerikanske westerns. Men i Europa var det appellen. Genren var rå, uforudsigelig og ærlig, og Van Cleef trivedes i det rum. Han var ikke poleret som John Wayne eller klassisk heroisk som Gary Cooper. Han var skarp, farlig og uhyggeligt rolig. Han repræsenterede en ny slags filmisk figur, fejlbehæftet, kompleks og uforglemmelig. Van Cleef havde indflydelse ud over sine filmroller. Han påvirkede ikke kun europæisk kunst og musik, men også modestilarter. Kunstnere skildrede Van Cleefs skelen i deres malerier, mens musikere opkaldte sange og albums efter ham. Instruktører, især i Frankrig og Tyskland, tilskrev Van Cleef stor inspiration. Van Cleef forblev en del af den europæiske popkultur længe efter sin storhedstid i Hollywood. Han blev et symbol på mere end blot en skuespillers robusthed og skarphed. Tavse magtkarakterer, der sagde lidt, men formidlede alt. Denne accept startede Van Cleefs anden karriere. Efterhånden som Hollywood blev mere cool for ham, fandt han regelmæssigt arbejde i europæiske produktioner. Film lavet i Europa, såsom The Big Gun Down, Day of Anger og Death Rides a Horse, blev store hits på kontinentet. Disse film gav ham den sjældne mulighed for at indtage en central rolle i heroiske roller. Muligheder, der sjældent bød sig på det amerikanske filmmarked. Han var ikke længere bare fjenden, der ventede på at blive skudt væk af helten. Han var blevet helten. Men mens Europa udødeliggjorde ham på skærmen,
Glemte Amerika manden, der var med til at definere en genre, og hans sidste år var langt mere stille end det liv, han engang havde levet den sidste tur. Efterhånden som 1980'erne skred frem, begyndte Lee Van Cleef stille og roligt sit sidste kapitel. Et kapitel, der ikke var præget af voldsomme skudvekslinger eller dramatiske dueller, men af langsom tilbagegang, tiltagende sygdom og en stædig afvisning af at give efter. Selvom lyset fra hans europæiske berømmelse var dæmpet, og Hollywood stort set var gået videre, fortsatte Van Cleef med at gøre det, han altid havde gjort. Han arbejdede. Han mødte op, lærte sine replikker udenad, tændte sine cigarer og leverede optrædener med den samme alvor og fokus, der havde gjort ham til en legende årtier tidligere. Men bag kulisserne var hans krop i konstant oprør. Årevis med kraftig rygning havde beskadiget hans lunger. Han fik diagnosen kronisk bronkitis og senere halskræft, og udviklede også alvorlige hjerteproblemer, der krævede en pacemaker. Enkle ting som at gå hen over et sæt, tale i lange replikker og sidde under studielys blev drænende. Men Van Cleef var aldrig typen, der klagede. Over for dem omkring ham forblev han professionel, stoisk og intenst privat. Han maskerede sin lidelse, som han altid havde gjort, gennem tavshed, disciplin og præstation. Selv når hans krop gav op, vaklede hans engagement i skuespillet aldrig. Han ønskede ikke sympati. Han ville fortsætte, og det gjorde han. Hans senere roller var mindre, mere stille og ofte filmet langt fra offentlighedens søgelys. En af hans sidste bemærkelsesværdige roller var NBC-serien The Master fra 1984, hvor han spillede en kampsportsekspert, der ledte efter sin forsvundne datter. Serien varede kun 13 episoder, før den blev aflyst, men den er fortsat en kultfavorit for mange af hans loyale fans. Den var hverken prestigefyldt eller kritikerrost, men den viste noget, der altid havde defineret Van Cleefs karriere: beslutsomhed. Uanset rollens størrelse eller produktionens budget, bragte han den samme indsats og alvor med sig. Han troede på arbejdet, ikke fanfaren. I slutningen af 1980'erne var han i synlig tilbagegang. Hans bevægelser var langsommere, hans ansigt mere tegnet, men han fortsatte med at acceptere roller og nægtede at overgive sig til sygdom. Han arbejdede stadig på film, nogle små actionfilm, nogle glemsomme for kritikerne, men ingen uvigtige for ham. Han fortsatte også med at male og skabte levende landskaber, der afspejlede den grænseånd, han engang havde personificeret. I sit rolige hjem i Californien boede han sammen med sin tredje kone Barbara, som støttede ham gennem de sidste kampe, som de fleste fans aldrig så. Bag lukkede døre var han ikke revolvermanden med nerver af stål, men en mand, der forsonede sig med sin krops begrænsninger og den arv, han ville efterlade sig. Natten til den 16. december 1989 fik Lee Van Cleef et hjerteanfald i sit hjem i Oxnard, Californien. Han blev erklæret død kort efter midnat på St. John's Regional Medical Center. Han blev kun 64. Mens hjertesygdomme var den primære dødsårsag, blev halskræft, forårsaget af årtiers rygning, angivet som en sekundær årsag. Hans død skabte ikke de store overskrifter. Det blev ikke behandlet som en Hollywood-legendes bortgang. Men for dem, der forstod hans rejse, var det et stille tab, der gav genlyd gennem tiderne. Han vil blive begravet i Hollywood Hills i Forest Lawn Memorial Park, en kirkegård, der huser resterne af de fleste af filmens store ikoner. 4 ord, der siger mere end de fleste lovtaler nogensinde kunne, er hugget ind i gravstenen. Det bedste er det dårlige. Dette er passende ikke kun på grund af de roller, han spillede i filmen, men også fordi han legemliggjorde dualitet. En mand, der kunne intimidere, mens han blot kastede et blik på nogen, men bevægede sig med stille værdighed gennem livet. En skurk på skærmen, en kriger i det virkelige liv og en person, der opnåede respekt ikke gennem teater, men gennem ren udholdenhed. Dette er dedikeret til det liv og de tider, han tilbragte på jorden, som mere end blot en kunstner eller skuespiller bag lukkede døre. I sidste ende var Lee Van Cleef ikke bare den mand, vi elsker at hade. Han blev såret af krig. Han var en kærlig far, og endnu vigtigere, han var en mand, der levede med mere mod, end noget manuskript nogensinde kunne vise. Hvis du var rørt af Lee Van Cleefs ufortalte historie, så tryk på like-knappen og abonner for at få flere dybdegående indblik i legendariske stjerners liv. Fortæl os i kommentarerne, hvilken skuespillers historie du vil have, vi skal udforske næste gang. Og glem ikke at se den næste video på skærmen for at blive ved med at opdage Hollywoods bedst bevarede hemmeligheder.